i Brømmeren her. Det er ikke sådan, det skal se ud. Rigtig meget i hegnet. Det ligner faktisk en af de to 15 og 16 biler der. Jeg tror... Sikke. Meget grimt uheld. Sikke en tur, han fik ud igennem her. Det er lidt svært at se, hvem det er, men Freuda. Køren ud af bilen. Og så er det jo altid, man drager et lettelsens suk, når man ser den slags ting der, og så lige ser køren komme ud af bilen. For det så godt nok meget voldsomt ud. Kæmpe dramatik på vej rundt. Altså, den er flere gange rundt bilen, og på den grimme måde, kan man sige, med hjelmen og kørehullet forrest. Og det er altså et spørgsmål om, at han vil ind til inderkøben, og der har den anden kører altså valgt at placere raceren på vej indenom. Det er Nikolaj Matsenko, den ene i hvert fald, men det var ikke ham, der fik den rigtig alvorlige tur. Og når hjelmen den har taget grus ind op i toppen på luftindsugningerne der, så har det altså været en grimmerhand og tydeligvis også noget underarmsømhed på